vi har indstillet Peter Glock på baggrund af det CV, som er alenlang, men ikke mindst fordi han fortsat yder en kæmpe indsats i klubben, og han er rigtig, rigtig dejlig at have som person i klubben, men også uden for klubben. I 42 år har Peter Glock gjort en kæmpe indsats for Nordjyllands Boldklub. Han har været formand for bestyrelsen, han har været ungdomsformand, han har været formand for vores lottospil, han har været formand for vores byfest, og jeg kunne blive ved. Det, der så er allermest kendetegnet, det er jo i alle de sammenhænge, hvor han har været med. Der har han været den, der har gået forrest, og han har haft en fremtrædende rolle. Og han har sørget for, at kvaliteten i alt det, vi har lavet, har været tårnhøj. Peters store indsats for klubben har betydet, at der er nogle fællesskaber, som har varet ikke mindst de 42 år, som han har virket, men som også vil komme til at vare resten af livet. Fordi der er skabt nogle venskaber i de sammenhæng, hvor han har været med, og der er skabt nogle fællesskaber, som har meget større betydning, end man umiddelbart går og tænker på. Uden Peter Glock, der havde klubben ikke haft den status, som den har i dag, både som klub, men også som en del af vores lokale samfund. På Peters og på klubbens vegne er jeg utrolig glad for, at bestyrelsen i DBU Jylland har valgt at tilgodese Peter Glock.